Velkommen til denne her video omkring laserkort, curve, allowance and clearance, som er nogle begreber, der er lidt sværere at komme ind. På videoen kommer du, hvad er det, og hvordan kan det hjælpe dig? Jeg hedder Tom Stug Christiansen, jeg er pædagogisk konsulent ved Center for Undervisningsmidler, Absalon. Curve eller skærespor, savspor er det, der fungerer ved at laserkorteren fungerer ved at fjerne materiale ved at brænde det væk. Men laserstrålen har altså en tykkelse, og denne tykkelse kaldes for skæresporet, er på engelsk for curve. Og illustrationen dog, det er, at den streg, du ligesom i dit program, CAD-program, TinkerCAD, hvad det er, har designet, kommer til at blive en lille smule bredere end den streg, der er. Det er derfor, vi har curven. Den fjerner altså mere materiale. Allowance eller clearance er det mellemrum, du har, når du skal samle ting. Hvis du har indstillet curven rigtigt, så er der en tæt samling, hvor du næsten ikke kan sætte dem sammen, men og du ikke behøver at bruge lim. Så er man nogle gange nødt til at tilføje lidt allowance og clearance, for at de kan gå lidt fri af hinanden. Men hvordan måles curve? Curve måles på flere forskellige måder. Jeg foreslår, at du laver et kvadrat, der er 10x10 cm i det samme materiale, som du ønsker at arbejde med, og for der forskellige materialer har forskellige curve. Når du har skåret det, så måler du det med en skydelærer, noterer størrelsen ned. Du kan med fordel bruge en digital skydelærer. Du beregner curven ved at sige sidelængde minus mål sidelængde divideret med 2 er lige curven. Forstået på den måde, der er jo to sider på det her kvadrat, du måler, og derfor er der altså to gange curve, og derfor finder vi curven på den her måde. I mit tilfælde har jeg målt den til at være oprindeligt var 100 mm, altså 10 cm, men den mål det er 99,6 mm, altså en forskel på 0,4 mm, men da det er det halve, så er det 0,2 mm. Der findes også sådan et slysselaggregat, og der findes mange forskellige. Det her det er en af dem, jeg synes er ganske praktisk. Du skærer og får i forhold med forholdsvis lidt materiale en curve-klagting. Bemærk, den findes der både som målt i centimeter eller i tommer. Men hvordan finder man så den her allowance? Og der handler det altså om, at du er nødt til at skære nogle huller eller pinde, hvad der ved det, som du eksperimenterer med, og der er du nødt til at øge størrelsen med 0,5 mm ad gangen, indtil du synes, du har den clearance, du synes er rigtig. Men du kan jo altså også gøre det inde i Artiworks, simpelthen ved at dobbeltklikke over på dit lag, gå over og vælge Advanced, og gå ind lige og sige Enable Show Comparison, og sæt den til den curve, du finder. Fordi Show So er altså den her curve. Hvis vi lige hopper ud, så kan vi faktisk også finde den samme over i Lightburn, og her har jeg bare tegnet en kasse, og læg mærke til, her kan jeg lave en curve. Den her er udadgående, man kan også have en curve, der er indadgående. Og det skal man lige tænke over, hvilken vej er det nu, man skal have curven. Og det handler lidt om ens design. Nok om curve. Jeg håber, at du har fået en kort introduktion til det her i et forholdsvis svært område. Men når man har prøvet det et par gange, så er det egentlig ikke så svært igen, som man går rundt og tror. Tak fordi du lyttede med.